me see. Peter Nielausen. Vil de være venlige at komme her ind et øjeblik? Ja, manager. Ja, goddag, træner Nielausen. Goddag, manager. Jeg har haft et møde med bestyrelsen, og jeg vil godt tale lidt med dem om holdets resultater. Nå, ja. Altså, Nielausen, resultaterne for deres periode som træner har ikke været særlig fremragende. Nej, desværre. Det... Ja, se nu her. Se nu her. Vundne kampe 0. Uafgjorte kampe 0. Tabte kampe 21. Ja, og dette inkluderer gårdsdagens kamp mod B1901. Ja, hvor de overgav dem før dommeren havde startet kampen. Ja, men det var fordi den idiot til bedste. Ja, nu skal vi ikke til at finde søndebukker og alt det der, vel? Men altså, bestyrelsen er blevet enige om, at måske nogle nye spillere. Jeg skrev kontrakt med 3 nye spillere i sidste uge. Ja, det gjorde de nemlig. Og nu skal de bare se. Anker Nielausen. Ja. Bertel Nielausen. Ja. Og Claus Bjørnbak. Ja. Ja, et mærkeligt sammentræf. De er alle 3 deres fædre. Det passer ikke. De er altså ikke alle 3 deres fædre? Nej. Nej, Claus Bjørnkær er deres kones fætter. Ja, han er en lovende ung spiller. Han er 47. Ikke før til september. Nå. Og med hensyn til resten af holdet. Nej, altså, nu vil jeg, manager, nu vil jeg godt have lov til at forsvare vores spillere. Fordi jeg føler for de knægte, som var det mine egne sønner. De er deres sønner. 4 af dem kun. Hvad så med kontrakten med den nye venstre ving? Altså, når den venstre ving er på holdet, så skyldes det kun sikkerhed, dygtighed, omhyggelighed og erfaring. Ja, og det har ingen som helst indflydelse, at hun er deres mor. Ingen! Hun er deres mor, Nielausen, og hun er 61. Hun er ung af sin alder. Nå, ja. Alt det her, det kunne bestyrelsen måske nok leve med. Men så er der jo altså problemet med målmanden. Målmanden gør sit bedste. Hvad tror de, hvordan tror de bestyrelsen føler det, når vi søndag efter søndag sidder oppe på tribunen og ser ned på vores målmand, som løber rundt på banen i små cirkler, hoppende og dansende, mens den gør af publikum og letter ben op af målstolpen. Jamen, vi har jo alt, familien har altid sambomænd, når vi er i byen. Næste gang er de vel deres åndssvage kat med? Nej, fordi den er med killing, altså det kan... Hold så deres mund, Nielausen! Det er... det er altså sådan, det føles. At blive fyret. Når et hold taber, så er det altid trænerens skyld. All right. Hør nu her. Altså, bestyrelsen har besluttet sig for at give dem en chance til. Ja, vind nu kampen på søndag, og de er stadigvæk træner. Tak, far.